Så nu er jeg ikke så bange mere for dem. Synes jeg ikke, de er så uhyggelige mere. Jeg har en måde, der kan fratage dig din værste frygt for at blive spist levende af zombier. Hun er ved at slippe ud af kisten. Jeg må gå tilbage til laboratoriet i en fart. Jeg er Dr. Gys. Jeg bliver nødt til at proppe jer ned i en kiste, så I må vente der til, til jeg er klar. Det er sådan, at jeg er travlt med at arbejde med tingene, så derfor der sker ikke noget. Der sker ikke noget mere, når I er nede i kisten. Jeg har sørget for, at man bliver sømmet til, altså ikke, men kisten bliver sømmet til, så der sker ikke noget mere, når jeg ligger i kisten, og så er I sikkerhed, indtil I kan komme ind i laboratoriet her. Og vi ser i øjnene, hvad vi kan lide i mørket. Det er vel det, som jeg gerne vil hjælpe jer med. Hvis du kan se mere skræmmende ud end de der ting, så tør de ikke komme efter dig. Så nu henter jeg en pige fra kisten. Du har ligget for længe i min kælder. Var det koldt dernede? Ja, lidt. Inden du kom ned i mit lille lager, der havde du et navn. Kan du huske, hvad det er? Filippa. Hvad er det, du godt kan lide ved sådan nogle skrækfilm? Det er for eksempel, når der er nogen, der sådan bliver skåret i stykker eller et eller andet. Sådan zombier, der forfølger en, og man bliver for eksempel enten bidt af dem og sådan noget. Vil du have en snack? En øjesnack her? Ellers tak. Hvad siger du til, at vi river dit øje ud? Kunne det være spændende? Det tror jeg ikke, min mor og far bliver så glad for. Skidt med det. Vi gør det alligevel. I de fleste zombiefilm gælder det om at undgå at komme i nærkontakt med zombierne. Zombierne angriber og forsøger at komme til at spise alle levende mennesker, ofte på en ret brutal måde. Selv ved den mindste skræmme fra en zombie gør, at man bliver inficeret af den fiktive og sjældent forklarede virus, der får de døde til at genopstå. Så den, der bliver bidt af en zombie, rejser sig selv som en zombie, medmindre man bliver spist. Så Filippa, vi skal jo smadre dit øje. Når jeg skal lave et blodtår, så bruger jeg noget, der hedder Dermavox. Og det er en slags voks, der er lidt ligesom modellervoks, men det er lidt mere klistret, og det er beregnet til huden. Filippas øje, det skal jo smadres, men hendes rigtige øje skal jo ikke smadres, så vi skal beskytte hendes øje. Og her der bruger jeg et lille stykke plastik fra en plastikpose, som jeg har revet i stykker, og sætter hen over hendes øje som en lille klap. Så smører jeg lidt hudlim på øjeklappen, sådan så jeg kan presse nogle små stykker med vat og latex fast på øjeklappen, så det ligner små kødklumper. Når man arbejder med Dermavox, så skal man blødgøre voksen. Man tager det op af en dåse, og det har en ret hård konsistens. Hvis man kommer til at blødgøre det for meget, så klistrer det, så kan det være en rigtig god idé at dyppe fingrene i vand med jævne mellemrum, så klistrer det ikke.
Det, som der sker, der er, at dermavoksen ligger på huden som en lille bule. Når man så skærer med en plastikspejl, man skærer jo ikke rigtigt, man ridser bare i selve voksen, man ridser ikke i huden. Og så ridser man så noget, så det kommer til at ligne det her sår, som vi gerne vil have, det skal være. Når det handler om zombier, så skal vi bruge en hel masse blod. Og selvfølgelig så farvelægger vi vores kunstige sår med kunstigt blod. Og så kan det være en rigtig god idé at have pensler i mange forskellige størrelser. Når man skal ned i de bitte små revner, så kan det være en rigtig god idé at have en fin lille linerpensel eller en tynd pensel, så man kan komme ned og dække. Og så ser det rigtig drabeligt ud. Nå, Filippa. Nu ligner du i hvert fald sådan en gang trafikuheld eller zombieoffer, eller hvad man skal sige. Men du er jo stadig i live, kan jeg se. Jeg har lavet det her gift her. Det her, det er zombie-hjernemus, og det er ægte gift. Det var bare så her. Det vi skal, det er, at vi skal fjerne din frygt for de ting, vi ikke snakker om. Værsgo at drikke. Skal jeg drikke det hele? Det synes jeg, det skulle, for vi skal være helt sikre på, at du ikke overlever det her. Du vil om lidt opleve dit værste mareridt. Hvis zombierne kan komme til det, så sprætter de maven op på deres ofre for at spise indevoldende råt. Og du så ikke bekymre dig, for jeg skal nok tage mig af frygten. Når du sætter dig i stolen, så kan min maskine gøre det, at den tapper din angst på en flaske. Er du klar? Medicins. Material ist unheilig. Hochwar, nicht behellig, habe ich unlost. Mit so einem Zufall, nur nie mit hier. Wir werden alle, ne? Wir noch was mit hier. Hallo, Zimmer. Du har nu set din frygt i øjnene. Vi har jo alle sammen noget, som vi ikke taler om, og måske er bange for. Men din frygt er min nu, og den vil være en del af mine fremtidige eksperimenter. Når nu du skal se sådan nogle zombiefilm med uhyggelige effekter i fjernsynet eller biffen, hvordan har du det så nu? Hvordan ser du så på det nu? Så tænker jeg sådan, at nu er der jo ikke rigtig noget sådan at være bange for mere, fordi nu ved jeg jo også, hvordan det bliver lavet. Og, altså, jeg vidste jo godt i forvejen, at det var teaterbrug, det der var, men altså, jeg er sådan lidt i tvivl om, hvordan sårene blev lavet og sådan noget. Nu ved jeg det, så nu er jeg ikke så bange mere for dem. Synes jeg ikke, de er så uhyggelige mere.